Har du lyst til at blive klinikkens ressourceperson på blegning og mikrooperation, så synes jeg, du skulle prøve at melde dig til vores kursus. Cirka 80% af alt plejemiddel sælges uden for klinikkerne, og det medfører øget risiko for, at patienterne de får ætskader på deres gingiva, på deres tandkød. Og jeg synes lige så godt, at vi kan prøve at blive bedre til at tilbyde patienterne sådan en behandling ind på klinikken, sådan at de får professionel vejledning.